Jakob Bjerg, vi slår vejen lidt 0 i dag. Hvorfor gør vi det? Det gør vi, fordi vi spiller en pissegod første halvleg. Vi kommer ud med en masse energi, og får trukket dem langt tilbage på banen ved at spille en masse dybdebold i starten. Og det gør, at pladsen den kommer, og så er det, der gør, at vi spiller igennem så fint. Vi har rigtig mange dygtige boldspillere, og det får vi vist især i første halvleg i dag. Vi havde en skidt oplevelse her for en uge siden i København. Nu er tilbage i Odense. Hvordan var det at være tilbage på hjemmebanen? Det var dejligt. Ikke mindst fordi, at vi har selvfølgelig ondt inde i efter den forfærdelige præstation, vi leverede i parken. Og med så mange fremmødte fans, der vidste vi, at vi virkelig skyldte noget. Så det er alfa og omega, at vi gav fansen noget tilbage i dag. Og nu gælder det bare om at holde snuden i spor i de næste par kampe. Det er dig, der scorer sejrsmålet. Betyder det noget for dig? Ja, selvfølgelig betyder det noget. Når det så er sagt, så er det de tre point, der tæller lige nu for os. Men selvfølgelig er det super fedt at score det egentlige mål i dag. Det giver selvfølgelig lidt selvtillid, og det er det, vi alle sammen har brug for lige nu. Selvom vi alle sammen kan gentage det en masse gang på nettet, så lad os lige høre, hvordan du selv oplever scoringen. Jamen, det er JJ, der laver trøllerier ude på højre siden, og jeg følger den egentlig bare til dørs. Det er fordelen ved at have wingbacks, der vi kan komme så langt med frem og komme med i feltet. Og da den kommer hjem, der er det bare med at komme afsted, og den lander så heldigvis med mig.